Oh, boom. Ligger du godt? Åh, jeg ligger luksus. Jeg kan lige at slappe af, inden jeg skal arbejde. Tænker, oh, det er virkelig lækkert hver dag. Oh. Det er luksus hver. Og så en masse bleg. Nu er jeg nødt til at lige bare få en lille, lille smule samtale. Jeg kan også mærke, at mit humør er bare meget højere, når jeg får noget sol. Ja. Så jeg tror lige, jeg vil ikke have en time eller to. Og jeg har selvfølgelig husket solcremen. What's up? I dag kommer jeg til at vise dig en hel dag med, hvad jeg spiser. Så lad os starte ud med at kigge på morgenmaden. Jeg har noget havregryn her. Og så har jeg 50 gram proteinpulver og 55 gram havregryn, jeg bare har puttet ind i mikroen, så med noget vand. Træning, og jeg kommer til at spise chokopops, og jeg skal spise ris og hakket oksekød. Så lige nu så sætter jeg lige min ris over her. Jeg skal bruge en kop. Jeg viser, hvordan du laver ris på den absolut nemmeste måde overhovedet. Fylder sådan her. Og her er der 181 gram ris. Det du så gør, det er, at du tager 2 kopper vand. Du bruger salt. Bare lige en lille smule. Bare lige køre det rundt sådan her. Og så skærer jeg i mikroovnen. Og jeg skal bruge cirka 18 minutter her i mikroovnen med det her. Jeg smider den altid bare ind. 18 minutter. Og sådan et trick, jeg lærte af en kok, det var, at man smider en kniv ned igennem sådan her, så bliver det mere saftige. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det gør jeg i hvert fald nu. Så, over på panden med den her. Nu står med chokopops ud af mager! Du tænker måske, hvorfor
spiser du chokopops efter træning. Og prøv at der er også noget, der hedder livskvalitet og have det godt. Og derfor synes jeg, at det er vigtigt for mig i hvert fald at også nyde livet, mens man træner. Så derfor spiser jeg chokopops. Og det er måske ikke den absolut bedste kulhydratskilde, du overhovedet kan finde. Men den er heller ikke den dårligste overhovedet, fordi det er kun kulhydraten, den indeholder ikke noget fedt. Så, og selvfølgelig spiser også noget ris. Så jeg plejer altid at sige, at en god regel det er 80% sundt, 20% crap. Okay? Vel mærke, hvis man skal bygge muskler. Og jeg er gået i gang med at opbygge lidt mere muskelmasse. Så det er i hvert fald, hvad jeg spiser. Jeg siger ikke, du skal gøre det samme. Jeg siger i hvert fald, det er bare, hvad jeg gør. I hvert fald. Og prøv at man skal også huske at fucking nyde livet. Jeg vil lige prøve at vise dig, hvor lækkert det ser ud, når man bruger sådan en pande her. Jeg ved ikke, om du kan se det. Men det får den der samme struktur, som når man griller, den der lidt sprøde overflade. Så derfor elsker jeg at spise mine bøffer på den her måde. Altså, det smager meget bedre end bare på en normal pande, fordi den her pande kan blive varmere, og man ødelægger den heller ikke. Jeg er lige blevet færdig med at spise min chokopop, så nu mangler jeg lige at lave kaffe. Det er super vigtigt for mig hver dag at lige få en kaffe, og jeg smider faktisk noget havremælk her i. Så har jeg sådan en fin Nespresso-maskine til at lave det for mig, så gør det lidt nemmere. Så jeg varmer mælken herover. Trykker på knappen her. Og finder sådan en kapsel her. Bum. Og du kan se, maden her, den er også klar. Og risene. Så nu vil jeg bare get to it. Og en ting, som du måske tænker så meget over, men jeg tænker meget over, det er faktisk de her videoer, hvor jeg viser alt, hvad jeg spiser i løbet af dagen. Det er faktisk ret svært at lave. Fordi når jeg kommer hjem efter en træning, så er jeg hangry. I'm real hangry. Det vil sige, at jeg har bare brug for at få noget i munden med det samme. Og så skal jeg til at tage kameraet frem og lige lave vlog og sådan noget. Og det er hårdt, men prøv at jeg elsker at gøre det. Så jeg håber, at du værdsætter i hvert fald, at jeg laver de her vlogs. Fordi at en mand, han elsker hans mad. Og skal helst gå hurtigt med at spise det. Men i hvert fald det er det. Jeg spiser, bare lige for at få hvad jeg spiser præcis, så spiser jeg 2 bøffer nu. Det er cirka 300 gram kød. Og så spiser jeg cirka halvdelen af de her ris, som svarer til cirka de her 80-90 gram ukogte ris. Og ja, det er hvad jeg spiser her på måltid nummer 2. Bam. 500 gram præcist. Og jeg smider noget sødmiddel på. Og det er stort set det. Så vil jeg gå hen og nyde mit måltid her, som mit måltid nummer 3. Og jeg skal nok lige give dig min makrotal, hvad jeg spiser indtil. Fuck. Den her kaffe, ikke også? Den er for syg. Hvis du er kaffeelsker, du elsker stempel kaffe, så den her Pike Place Roast fra Starbucks. Den smager luksus. Men den er ret dyr, så når jeg ikke er luksusdyr, så køber jeg den helt billige her. Stempelkaffe er det absolut bedste, man overhovedet kan tage, hvis man har brug for at være sådan helt fresh og klar til at dræbe det med arbejde. Fordi i de næste 8 timer skal jeg sidde over ved den der bad boy over. Boom! Altså sidde og arbejde. Så det kræver noget kaffe. Jeg skal virkelig være ovenpå nu. Nu har jeg hygget mig. Jeg har taget sol. Jeg har trænet. Jeg har spist. Nu er jeg klar til at dræbe det med arbejdet. Så de næste 8 timer, det bliver vildt. Så jeg har bare brug for mit daglige fix. Jeg elsker kaffe. Ja, jeg skal i hvert fald ud og gå en tur nu, og jeg skal cirka gå 35 minutter. Det er simpelthen fordi, jeg ikke gider at lave min cardio. Det er så dejligt at være, jeg gider ikke lave min cardio indenfor. Jeg gider ikke gå ud og gå. Også når man har arbejdet lige så mange timer, som jeg har nu. Jeg har arbejdet cirka 6 timer. Så bliver man sådan lidt ør og træt i hovedet, så det er godt at lige gå ud og gå en tur. Du skal ikke have mere travlt, end at du har tid til at sætte en halv til en hel time af til noget daglig træning. Jeg skal ikke mere travlt end det. Jeg ved ikke, hvis du kender Dwayne The Rock Johnson. Han bruger 2 timer om dagen på at træne. Og han er en af de største filmstjerner lige nu overhovedet. Og hvis han har tid til det, så tror jeg også mig og dig kan finde tid til det. Om vi har børn, om vi har et succesfuldt job, om vi bare
har pisse travlt. Jeg prøver at finde en halv til en hel time dagligt til at gøre en eller anden form for motion. Det kommer til at gavne dig, ikke kun på, du ved, hvordan man ser ud, men også på, hvordan du føler og har det indvendigt. Og livsglæden, selvtillid, hvordan vi bare fucking føler indvendigt. Så lad være med at have mere travlt, end at du kan sætte en halv til en hel time af dagligt til at træne. What's up? Jeg skal til at spise mit næste måltid. Bam! Chicken. Og jeg skal have 250 med kylling. Og så tager jeg bare lidt tomater og lidt grøntsager til, sådan helt stille og roligt. Så det er mit måltid nummer 4. Og jeg er crazy sulten. Jeg har lige været ude at gå i 40 minutter. Bare sådan i resttempo. Så jeg er crazy sulten. Jeg glæder mig sindssygt meget til at spise der mad. Og for dem, der giver en fuck, så har jeg bare krydret det med salt og peber og hvidløg. Så det er mit måltid nummer 4. Bam! Okay. Nu skal du se, hvad jeg har bikset sammen. Vi har selvfølgelig vores proteiner, og de ligger herunder. Der og der. Og jeg har 270 gram kylling. Så har jeg taget noget kål, og jeg vejer ikke mine grøntsager. Og så har jeg noget goma dressing, 20 gram oven på det her. Man kan også gøre det uden goma dressing, men så smager det bare ikke lige så godt. Hvis du har lyst til at købe goma dressing, kan du få det i Bubble House i Kødbyen. Det smager sindssygt goma dressing. Så helt klart, det vil jeg befale. Det her er i hvert fald min mad, inden jeg sænker. Jeg kan mærke, at jeg begynder at være rigtig træt nu, for jeg har arbejdet hele dagen, ringet til folk, skrevet e-mail, så jeg kan mærke, at jeg begynder at være træt. Men det betyder ikke, at jeg ikke spiser min mad. Jeg har stadig nogle ting, jeg skal gøre. Blandt andet så skal jeg bage nogle muffins sammen med min kæreste, fordi at vores lille dreng, han skal i børnehave, og han har fødselsdag på lørdag. Og så skal man jo dele kager ud. Så det skal vi i gang med her efter, og jeg skal nok lige filme, så du kan se, hvor lækker det bliver. Og måske så spiser jeg inden det går i seng. Men i hvert fald, det er mit måltid nummer 4, det her. Og jeg skal nok lige skrive makrotallene, hvor langt jeg er nået her i teksten. Så nu vil jeg gå i gang med at spise. Jeg er mega sulten. Okay, status er, at de første her, de blev ikke særlig gode, fordi jeg kom til at fyre for meget i. Men dem herinde, det ser ud til at blive noget bedre. Og så har vi lavet noget rejfinde herovre, som ikke helt er gået efter planen. Shut up. Det var bare så meget bedre op i mit hoved. Altså, jeg ved præcis, hvad det var, du gerne ville have haft. Alright, mit sidste måltid, det blev kage. Jeg vil lige prøve at vise dig hele min makrotal fra i dag. Så du kan se her, 263 gram protein, 241 gram kulhydrat og 33 gram fedt. Og plus 3 kager. Så det er en fuld dag, hvor du kan se, hvad jeg spiser i løbet af dagen. Jeg håber, du har nyt at filme med. Hvis du kunne lide videoen, så husk at give den en thumbs up. Og ellers må du bare have en sindssyg god dag. Vi ses i næste vlog. Hej.